2, nu. Goddag alle sammen, og velkommen til tredje del af Hvad var det nu, det var? I denne episode, der vil jeg fortælle om blyanten. Det vil rigtigt, at blyanten egentlig ikke lavet bly som blyant. Men egentlig er det bare sådan noget, vi fremstiller på fabrikker eller sådan et eller andet. Det ved jeg ikke helt. Men ja, det er fordi bly, det var faktisk giftigt og kunne gøre en dødelig syg, så derfor er det ikke blyant. Og så hvis du har en frisk, helt ny blyant, og så bare kører den her plankeværk, så kan den holde i cirka 40 km. Og min mobiltelefon ringer. Ja, goddag. Ja. Hej mor. Nej. Jeg er ikke SFO. Og nej, jeg behøver heller ikke min bamse i morgen. Ja, min ble er tør. Ja, farvel mor. Farvel. Undskyld forstyrrelsen, men ja, jeg har egentlig ikke meget mere at sige, så ja, vi ses næste afsnit.